Nu filmer jeg lige lidt. Okay, man kan altså ikke jage lupperne. Regel nummer 1 er, at man altid skal forsøge at gemme sig allerbedst muligt. Det kunne for eksempel være ved brug af noget, vi kalder aspeto. Men lige efter ved en søgning efter et godt sted at gemme sig og nogle skud missede senere, fandt jeg en lidt anden form for fisk. Skal jeg ikke passe på med at sidde på det her? Er det ikke skarpt? En rødtunge. Det skal blive til aftensmad, det der. Det har det jo ved at have rigtig lang levetid efter de døde. Så der. Over i... har du noget at sætte den i derovre? Ja, jeg skal lige have et billede. Sådan her. Skal jeg tæt på? Ja, det er også af vej. Så kan vi bare tage et frame ud. Den første dag i vandet bød ikke på særlig meget fangst. Dog fik vi en rigtig god fornemmelse af vandet og omgivelserne omkring på området. Havbunden bød også på en masse andre spændende ting, såsom pigget søsol, røde søpindsvin, ishavssøstjerner og selvfølgelig også en masse rubber. Og til sidst svømmede vi igennem enormt flotte forekomster af skulpetang, som var prikken over i'et efter en lang og dejlig dag. Så er vi klar. Dejligt vejr. Hvad siger du? Det er godt, du. Første stop. Eller... det er vel faktisk andet.
Første del af dykket bød på en masse kammuslinger og en masse forskellige fisk. Her var en af de forskellige fisk, for eksempel den store bavgylt, som lå og hyggede sig på siden af en sten. Og heldigvis, efter en 30 minutters tid i vandet, fik jeg endelig skudt min første semipelagiske fisk i Norge. Tillykke med. Tak. Første nu. Ja. Jagten var endelig skudt sådan ordentligt i gang, og nu handlede det ellers bare om at finde nogle flere. Der gik selvfølgelig ikke særlig længe, før jeg fik øje på nogle flere langs klipperne langt nede ved bunden. Endnu en lupetilsamling, og jeg er på det her tidspunkt fuldstændig op at køre. Men det går ikke længe, før min kære far lige bliver nødt til at vise en nybegynder som mig, hvordan det rigtigt skal gøres. Nej. Den er enorm jo. Fuck, den er stor. Nej, tillykke, mand. Lund var her imellem. Lund var her. Hold kæft for det irriterende. Nå, men det var nu ellers meget flot, og vi var begge endelig kommet godt i gang. Efter det ledte jeg ihærdigt efter min egen torsk, men måtte desværre give op. Vi begyndte lige så stille at komme op af vandet efter en fantastisk dag. Den sidste dag var vi en smule trætte, så vi besluttede os for at være på det dybe til at gå lidt længere ind mod noget lidt lavere vand. Herinde fandt vi nogle stenmoler, hvor at vi primært prøvede at fange nogle nubber og søgte efter nogle torsk. Heldigvis gik det ikke så længe, før vi fandt noget. Ja. Sgu ikke helt dårligt, du.